Jes Thor, vinder vi i Herning på søndag? Ja. Vanvittig kamp mod PSV Eindhoven i går, og så allerede en definerende kamp mere på søndag. Kan man overhovedet nå at tage alle de her oplevelser ind, også for dit vedkommende som træner? Søvn og hvad ved jeg? Ja, det synes jeg. Altså, som du selv siger, det var en vanvittig kamp at være en del af i går. Også rent følelsesmæssigt, der var en del ups and downs, men jeg synes, der var så meget positivt at tage med. Det er klart, det brugte jeg det meste af natten på, lige at se kampen igen og få evalueret først og fremmest vores præstation, men også, hvad skulle der snakkes med spillerne om. Vi har haft et møde her til formiddag, hvor vi har fået set nogle billeder igen på nogle af de positive ting, nogle af de ting, vi muligvis kan bruge allerede frem mod søndagens kamp. Fordi nu er den kamp, den er lukket. Vi kan se allerede, folk er på træningsbanen nu. Der er nogen, der er nede i gym. Der er nogen, der får behandling. Så vi er allerede godt i gang med vores fokus, og det er allerede på søndagens kamp. Fysisk kan vi jo godt blive enige om, vi er inde i en hård periode. Der var flere af dine spillere også, der så, skal vi sige det, vildt brugte ud til sidst. Hvilke overvejelser gør du der lige nu? For du har jo en fantastisk bred trup at tage af. Jamen, jeg har udtalt tidligere, at bredden er og bliver vores styrke i år. Vi så sent som i går, der var et par spillere, der havde spillet U19-kamp nogle dage før, kommer ind og starter inden og er med til at gøre en forskel. Vi har, tror jeg, 6-7 spillere, sultne spillere, der har været herhjemme, som håber på at komme i spil i forhold til søndagens kamp. Så bredden skal være vores styrke, og det skal vi så vise nu her på søndag. FCM i Herning. Vi må desværre være ærlige at sige, at det er godt stykke tid siden, at vi ligesom har præsteret derovre og fået den sejr, vi jo alle sammen hunger efter. Hvordan arbejder I i forhold til spillerne for, at det ikke bliver et for stort tema at kigge bagud? For ret beset er vi jo på en bedre klinge, end de er lige nu. Det tror jeg er vigtigt at tage det med. Nøjagtigt det samme approach, som vi havde til vores kamp i går nede i Eindhoven. Det var, folk snakkede rigtig meget om trup og bredde og manglende spillere, hvor vores fokus var 100% på at gå derned, tage fat om kampen, prøve at spille vores spil, og så måtte vi se, hvor langt det bragte, og det bragte os rigtig langt. Vi sad faktisk efter kampen med en anelse skuffet over ikke at få en sejr, og det vidner om, at vi har leveret en pragtpræstation. Vores tilgang til kamp på søndag bliver nøjagtigt den samme. Vi kommer ikke til at bruge 5 sekunder på, hvad der er sket tidligere, men kun vores tilgang til kampen. Vi er inde i en fantastisk stime, rytme i øjeblikket med 3 sejre i Superligaen, 3 clean sheet, kommer med en fantastisk europæisk kamp, hvor vi virkelig er blevet matchet op og har fået fart i benene, og det får vi brug for på søndag i Herning, så vi glæder os til at komme over og tage kampen. Rent taktisk, så har vi jo, selvom det er jo alvorligt nok, så har vi jo talt lidt om det der med, at du faktisk ikke havde nogen angriber, i hvert fald rene nier med i går. Du vælger så at gøre lidt som da du kom til klubben. Du spillede Pep Biel op som en det man moderne sprog hedder, en falsk nier osv. Hvad er det Pep bringer, når han er falsk nier frem for hvis du bruger Babacar eller Nicolai Jørgensen eller noget? Nå, Pep er en notorisk, hvad kan man sige, mere mellemrumspiller. Det vil sige, at han er en spiller, der vil gerne vandre ned i banen. Når man har den type angriber, så er det vigtigt, at man har noget fart og noget dybde andre steder. Det så vi blandt andet Bøving, Isak gjorde i går i forhold til deres kombinationer, blandt andet til for eksempel 1-0-målet. Så på den måde er det vigtigt, at man har modsatrettet bevægelser. Men jeg synes jo, at Pep han udfører hans opgave til perfektionisme i forhold til et at score 2 mål, men også det kæmpe stykke arbejde, han laver uden bolden, og det skal vi ikke underkende. Hvorimod, hvis vi spiller med Nicolai eller Babacar, jamen det er jo mere decideret store angriber, der er gode med ryggen til målet, der er gode i feltet, der har noget fysik og noget power. Så det er dejligt at have lidt af hver, og det glæder vi os til at have alle mulighederne til på søndag. Nu er der jo ikke nogen hemmelighed, at PSV de spiller jo, kan man sige, meget, på en meget, meget bestemt og definerende måde, som der ikke er andre, der rigtig spiller i Superligaen. Kan man godt spille på den måde, vi spillede i går i Superligaen også, eller er der ikke de samme rum, som PSV efterlader os i går trods alt på deres meget ultimative stil? Nå, men altså, man kan jo sige, noget af det, vi har i hvert fald i talsæt, og noget af det, vi gerne vil, det er jo at spille en offensiv gang fodbold med et offensivt mindset, og det synes jeg, vi viste i går. Vi havde mod til at turde spille med selv et af de bedste hold i Europa, og det viste sig, det fik vi succes med. Vi må også erkende, at der er selvfølgelig cirka halvdelen af tiden, nogle gange mere eller nogle gange mindre, hvor vi også skal forsvare os, og det har vi gjort rigtig godt i Superligaen. Vi kunne også se i går, at vi blev matchet op på rigtig højt niveau
i forhold til deres offensive kvaliteter, så det bliver hele tiden balance. Men jeg har en klar forventning om, at vi kan overføre nogle af de ting, som vi viste i gårsdagens kamp, også til Superligaen fremrettet, og det forventer jeg at se forhåbentlig allerede søndag. Hvilke ting er det, vi skal lykkes med over i Herning, som vi måske ikke har lykkes så meget med? Nu er jeg med på, at vi ikke kigger bagud, det er vi egentlig også selv interesseret i ikke at gøre, men hvad er det, vi skal lykkes med for at komme over og gøre ondt på dem? Spil vores spil. Det skal være vores gameplan, der skal lykkes. Vi skal ikke overindstille os på FC Midtjylland. Vi skal spille vores spil. Vi har så meget tro på egne evner og vores måde at gøre tingene på. Og det er det, der skal være vejen til succes. En anden ting er, du har jo trænet rigtig mange dygtige spillere. Det ved vi godt, og vi ved også godt, at det er et kollektiv osv. Men kan du ikke prøve at sætte et par ord på, når du står... Lad os så lige glemme, at du træner, men måske for fan i stedet for. Når du står og ser en Rasmus Falk spille i går... Hvad fanden tænker du så? Jamen altså, som fodboldelsker, om man så er træner eller fan, eller hvad man er, så tror jeg, at man har siddet og nyt både holdets indsats, men jo selvfølgelig også Rasmus Falks indsats, fordi det er klart, at den måde, han tager fat i bolden på, den måde, han har lyst til at hele tiden være omkring bolden, han er altid... klar til at modtage bolden presset eller ej. Han har mulighed for at skabe overtal. Han har nogle gode visioner i spillet. Det vil sige, at han skaber overtal på banen. Det gør han jo både i opbygningsspillet, men vi så også til slut, der var han var i afslutningsspillet, hvor han endelig er med til at kreere to store chancer til sidst. Så Rasmus er på vej i den retning, som vi alle sammen har ventet på nu i en del måneder. Jeg synes, han har en opadgående kurve, som resten af holdet har. Jeg glæder mig til at se ham igen på søndag. Bruger du ham lidt anderledes lige i øjeblikket? Er han kommet lidt længere tilbage nu? Ja, det gør jeg. Det er jo en teori i forhold til at hjælpe vores opbygningsspil. Og er der så mange af de andre hold, der begynder at fokus på ham, jamen så kommer der rum andre steder. Og det er derfor, vi har så dygtige spillere hele vejen rundt. På vores hold kan man ikke tage én spiller ud, og så tro, man har reddet noget. Så er der andre, der træder i karakter. Jes Thor, vinder vi i Herning på søndag? Ja. Tak skal du have.